piger, men vi skal alle sammen igennem dem, der kan. Og hvor mange piger er jeg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg er ikke godt, for jeg er ikke god på. Okay, højre først. Højre. Højre, vi kan ikke starte nu. Rolig. Ja, vi er højre. Hey, prøv lige at lytte. Det vil sige, at piger skal få en tur. Så skal vi faktisk ned og vende 4 gange. I drenge, I må lykke flere gange. Er det højre og venstre? Højre her, okay? Ja, og jeg er ikke højre, Sofie. I skal herned, og her skal I vende ned. Passen og tilbage, og så gør der lige hold på. Okay, hvis jeg slår hovedet, det går. Kan de ikke bare sende dem helt ned? Vi skal herned og vende, ikke? Okay. Okay. Herned og vende, og tilbage, og nye 4 på og afsted. Okay? Er I klar? Løft benet, 1, 2, 3, nu! Højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Ikke det. Drenge, har vi lidt et problem. Kom i gang. Det er ikke let, vi stjåler her. Det skal jeg det er rigtig svært at vinde. Hvorfor går man ikke bare ud af dem der, og så skifter? Nej, det må man ikke. Ja. Sofie, du skal vende herude. Ja, det er jo jeg, der skal blive. Ja. Kom nu. Men I skal løfte benene, for skal Sofie ikke vende jer. Okay, løft. Ja, det er det rigtige vej. Tag det ud af. Løft. Skal vi have slået hækken? Løft. Pas nu på, at det er der. Løft. Pas nu på. Løft. Hiv. Robert, er de der? Skal du ikke have de der støvler? Nej, jeg kan ikke spille med. Løft. Så drenge, hvis I skynder jer, så har I sådan set en chance. Venstre! Højre! Højre! Venstre! Er der 4 nye klar? Der er 4! Kom så langt. Og så fem ned efter. Ja, det er godt. Bare gå til. Højre. Okay, klar på det. Når I vender, ikke? Eller hvad er højre? Er det højre, det venstre? Nej, det vil jeg tro, det er. Jeg siger det ikke klogt, men højre venstre. Tag længere skridt. Ikke så hurtigt. Og vi begynder lige en regn. Det er ikke mig, det er ikke mig. Satan, når det kører. Det er vildt. Hvad har vi for en der? Han der er. Ja, I vinder rigtigt. Se, han er ved at lave det. Venstre. Okay, kom på. Højre. Venstre. Ja, venstre. Venstre.
Samle! Og så ud! Jeg skal ikke komme med en skridt. Super! Nej, højre. Okay, så det er nej, kom nu. Venstre. Højre. Venstre. I skal løfte den på. Nej. Ja, det er flot. Venstre. Ja da. Så kører han. Kan du holde drengene? Du har måske til at skynde ham lidt her. Vent, det er Der er målfoto på, mand. Det var ret klart, nu kan spille forward. Kør den piger. Ej, hvis du skulle op, så har jeg... Svær kan det sgu da ikke være for. Hvad? Marie, skal du ned bag? Prøv lige at høre, det er bedst ud af... Hvad skal vi? 3 eller 5. Hvad siger vi? 3. Hvad er bedst? Eller hurtigt er den? Bedst ud af 5. Tæller jeg, drenge? Nej, hallo. I kender det alle sammen, eller hvad? Du skifter du hen og ligger. Prøv at høre, jeg fortæller det sådan mund. I løber på en gang, når jeg siger nu op. Man lægger en ring. Og de er lidt, som jeg siger, de der også lidt, så I skal kigge efter de hvide der er på, ikke? Så løber man ned, klapper den anden i hånden, løber op og lægger en ring ned. Den sidste løber op og laver en ring. Hvis I har en 3 på række, så er det vundet. Hvis I ikke har det, så løber man ned, så løber den anden op uden ring. Flytter en af sine ringe til et tom hul og ned, og så bliver det ved, indtil man har Kan man godt lægge 3 og så selv med 2 vi løber selvfølgelig en af gangen. Okay. Ikke? Vi må løbe med en af gangen. Skal vi skifte? Vi tager lige. Ja. Så styrer jeg bare. Og du står dernede. Og I må kun Jeg kan ikke bare stå her. Nej, du skal ned. For vores skøn. Nej, må jeg ikke. Nej, I må ikke hjælpe hinanden. 1, 2, 3. Så er det. Hvor skal jeg lægge? Vi laver samtidig. 1, 2, 3. Jeg har altid sagt, at piger de er lidt dumme. Okay, er I klar? Kom så lige ned der! Prøv at lægge dem et nyt sted. Mila! Og så vælger vi. Ned i hjørnet, ned i hjørnet! Ej, hvad fanden gør jeg? Nej! Okay. Hvad kan du stå? 2-1. 2-1. Det er sgu da ikke sådan, der er vores! Det er
I skal huske at lægge dem i den rigtige år. Man kan ikke sige, hvor du Der stod 5. Og 3. Hvorfor fanden ligger den ikke der? Jamen, det var da utroligt. Nej, i konkurrence. Okay, nu ser vi lige herovre, hvem der vinder. Er der nogen, der kan, hvad hedder det, jonglere? Jeg ved ikke, jeg putter op. Nogenlunde, så. Vi skal lige se, om jeg kan det. Der er jo ingen drenge. Der er jo ingen drenge, der kan. Nej, det tæller ikke. Der er ingen drenge, der kan. Nej, det er Julie. Hold så. Prøv at tænke på noget helt andet, når du gør det. En hula hop, ikke? Kan du få den ned over, Frederik? Okay.